Hej igen. Har du mistet din far eller mor, en bror, en søster, onkel, en tante, en bedstefar eller en bedstemor, en nær ven, en veninde, en god kollega? Har du prøvet at miste nogen, som er gået over til den anden side, som har forladt den fysiske jord? Har du nogle svar, du aldrig har fået, har du nogle spørgsmål, du aldrig har fået svar på for den afdøde? Mangler du en sjælefred inde i dig? Mangler du at give slip på en eller anden måde? Sørger du stadigvæk dybt inde i dig selv? Og kan simpelthen ikke finde den her ro? Har du sorg? Er du fyldt op med sorg? Mangler du at sige farvel? Hvad end det kan være, så kan det rent faktisk være en fordel at opsøge et medie. Og jeg er tilfældigvis et medie. Jeg vil gerne lige fortælle dig, at clairvoyance, på nogle af de andre videoer fortæller jeg omkring clairvoyance, og det at være medie, det er 2 vidt forskellige ting. En clairvoyant stiller ind på aurafeltet, den aura-energi, som er omkring den person, der ønsker at få en clairvoyance. Et medie til gengæld, de fører energien bagud. Det vil sige, at informationerne omkring den afdøde, ja, de kommer fra den afdøde, og ikke fra den levende. Når man giver en afdød kontakt, så er det jo gerne fordi, at den afdøde jo, ligesom den levende, har behov for kontakten. Og medie, det betyder den, der er i midten. Sådan, hvis man oversætter medie, betyder den, der er i midten. De afdødes energier, de er meget højere energier end os. Og du kan sammenligne det med, hvis du har en radio. Den radio, den stiller du ind på P1, P2, P3, P4. Og i de forskellige kanaler, der kommer der jo en forskellig signal ud. Og der kommer jo, der hører du jo ikke det samme. Der sker forskellige ting på de kanaler. På samme måde fungerer det, når man giver afdøde kontakt. Der er jeg trænet til at stille ind på de forskellige kanaler og få kontakt med den afdøde, og så har den afdøde mulighed for at kommunikere igennem mig til den, som har behov for at få kontakt til en, som de savner. Det behøver heller ikke altid være noget godt, altså man savner den for. Det kan også godt nogle gange være, at den person, der kommer igennem, har været, undskyld udtrykket, men lidt af en satan. Men hvis man åbner op og har behov for det, så er der ikke noget mere forløsende i det, når man får en undskyldning eller en forklaring på, hvorfor at personen er eller var, som de er. En afdød kontakt går også ind og bekræfter dig i, hvis du sørger eller mangler en, du har mistet, at personen altså stadigvæk er til stede. Så det kan godt være, at du ikke kan se personen, men personens sjæl, den er stadigvæk lige så sprællevende, som den altid har været. Og det er jo en bekræftelse i sig selv, når man får en afdød kontakt. Lad os nu sige, at du tænker, jeg vil gerne have en afdød kontakt ved Salina. Hvad skal du så forberede? Ingenting. Du skal ikke forberede noget som helst. Du skal kontakte mig og få en tid. Det er jo nummer 1. Og det eneste, du skal oplyse omkring, det er et navn og telefonnummer. Og telefonnummeret, det skal jeg bruge. Hvis jeg nu går hen og bliver syg eller forhindret, skulle jeg jo gerne kunne ringe til dig, så du ikke kører forgæves op. Det sker meget sjældent. 7, 9, 13. Jeg er aldrig syg, men det kan jo ske. Og så kommer du hjem til mig. Min evne som medie, den er så fantastisk, at vi kan gøre det på 2 forskellige måder. Har du nu mistet mange afdøde? Eller er du bare nysgerrig for at se, hvem kommer i grunden igennem? Så oplyser du ikke om, hvem du vil kommunikere med. Men lad os nu sige, at du har mistet din far,
og du vil bare så gerne i kontakt med din far. Så når du bestiller din tid, så siger du kun et navn. Du siger ikke din forbindelse til ham, men du siger navnet. Jeg vil gerne snakke med Erik. Og det er det eneste, du siger til mig. Og når din tid er kommet, så kommer du hjem til mig. Og så har jeg mediteret, og jeg har kaldt på Erik. Og i 98% af tilfældene, så er det Erik, der kommer frem. Men jeg skal bevise over for dig, at det er Erik. Så i en afdød kontakt, der siger man, at der skal være 5 konkrete beskeder og beviser, som skal være der, før at den er godkendt som en afdød kontakt. Lad os nu sige, at du er ligeglad, at du bare gerne vil se, jamen hvem kommer i dag. Så skal der jo være et køn, det vil sige, at jeg kan ikke lave det om. Har jeg sagt en mand, så er det en mand. Er det en kvinde, så er det en kvinde. Det kan jeg ikke ændre på. Med mindre, at det er et bevis, og at manden måske havde været transseksuel, eller at kvinden havde været transseksuel. Nogle gange, så kan de også komme igennem flere på en gang, og så er det jo min opgave at adskille dem. Men jeg kan ikke lave om på, om det er en mand eller en kvinde. Nummer 2. Der skal være en personlig beskrivelse, og det gælder også, hvis du kun har sagt et navn. Altså du har sagt, jeg vil gerne snakke med Erik. Så skal der være en personlig beskrivelse. Hvordan var det her menneske? Hvordan kan man beskrive det her menneske? Og det er jo ikke noget, du har fortalt mig. Det er jo noget, den afdøde fortæller mig. De fortæller mig, hvordan de var, da de levede, og det giver jeg videre til dig. Så det er ikke dine oplysninger. Det er mig, der oplyser dig omkring det. Så skal der være, er det en far, er det en mor, der skal være en forbindelse imellem jer. Hvad var den her person for jer? Og derfor så skal du ikke sige, at det er din far, du vil tale med. Der skal jeg jo komme ind og sige, at det er din far, eller hvad det nu er. Og nummer 4, så skal der være et bevis, et konkret bevis. Og nu kommer jeg med et eksempel på et bevis. En dag der fik jeg en afdød igennem, en ældre dame, og hun var en bedstemor. Og nu lyder det lidt uhyggeligt, det jeg siger, og det er det overhovedet ikke. De afdøde på ingen måder uhyggelige. Men den her ældre dame, hun holdt hånden op ved sit øje, og så tog hun sit glasøje ud, og det holdt hun så i sin hånd og strakte det frem. Og så siger jeg så til den, skulle have beskeden, din bedstemor, havde hun et glasøje? Hvor til svaret det var, ja, det havde hun. Og jeg sagde, var det højre øje? Og der blev svaret, ja, det var det. Kunne hun lide at skræmme jer med det her øje? Og det kunne hun, for hun vidste ikke noget bedre end at løbe rundt med det her øje og vise børnene det, fordi så blev børnene jo forskrækket. Se, det er det, man kalder for et bevis. Og til sidst, så skal der være en besked. Så hvis du kunne tænke dig at få en afdød kontakt af mig, så skal du ikke fodre mig med oplysninger på nogen som helst måder. Det er mig i samarbejde med den afdøde, der fortæller omkring jeres liv sammen, og skaber den her forbindelse, og det giver jeg så videre til dig. Og det er en afdød kontakt. En afdød kontakt er så smuk, og kan være så forløsende, og kan være... Det kan slet ikke beskrives, hvor en fantastisk oplevelse det er, og hvilken sjælefred, at man oplever bagefter, når man har fået en afdød kontakt. Og det har jeg rigtig mange historier på, hvad det har gjort for andre mennesker, når de har mødt dem, som de savner inderligt. Det gør, at man på en eller anden måde måske lidt bedre rent faktisk kan forholde sig til det, og måske give slip, fordi man ved godt, okay, de er ikke fysisk til stede, men de er her altså stadigvæk sjæleligt, er de her, og de følger med, det fortæller de også mange gange. De fortæller mig jo, at de følger med i jeres liv, at de kan fortælle, at de har haft konfirmation, eller at der er kommet et nyt barnebarn, eller at man har fået en ny bil, eller et eller andet, og det er kun beviser på, hallo, vi er her stadigvæk, og vi følger stadigvæk med i vores liv. Og det er den ypperste opgave for mig som medie, det er at være den, der er i midten, simpelthen i centrum
af den afdøde og af dig, og forene det som en stor harmoni, sådan så at dit hjerte lige pludselig og hele din krop, at den kan ånde igen, og det er så smukt. Så hvis du kunne tænke dig en afdød kontakter mig, så kontakt mig, og så finder vi en tid. Afdød kontakt laver jeg ikke over telefon, så der skal man møde fysisk op. Clairvoyance, det laver jeg over telefon og Facebook og Skype og hvad der nu ellers findes. Men lige præcis clairvoyance, der skal du hjem til mig privat. Og det er fordi, at jeg er det, der hedder et fysisk medie. Og hvis vi gør det over telefon, så kan vi ikke høre, fordi at der vil komme andre signaler ind, der simpelthen forstyrrer det. Og derfor så kan jeg ikke lave det som afdød. Så der skal du hjem til mig helt privat og personligt i Hornslet. Tak fordi at du kiggede med, og jeg håber at se dig en dag. Kan du have det rigtig, rigtig godt. Namaste.